Sådan der. Jeg har glemt at starte mit musik, kan jeg godt høre. Du har glemt at starte optagelsen. Hvad? Du har også glemt optagelsen, kan jeg godt mærke. Nej, jeg har startet den. Jeg startede så for 5,5 minutter siden. Ja, jeg har lige startet min nu her. Men hvad, nu har du ikke taget en 3-3, vel? Nej, jeg har kun taget 2. Du må ikke spørge mig om det der, vel? Nå, det var bare fordi før, der tog du også. Der tog du en 2-2, selvom du var alene. Det var godt, at du gerne alligevel en op igen. Nej. Når jeg kører. Nej. En 4. Det siger jeg alligevel ikke brug for at køre, så... Jeg har ikke noget boost. Nej! Så skal jeg det lidt ud under den. Nu kører jeg ud under den, ligesom i det du kommer, man. Hvad er chancen for det? Nå. Jeg rammer ikke skæv nok. Lavede du lige en Tino, eller hvad? Nej, for jeg ramte ikke skævt nok. Den havde røget ind anyways. Du ruller. Ja. Dem der kommer til at se den her video her, ikke? Og hvis den bliver lagt ud, ikke? De kommer til at skal sidde og høre på Albert Dyrlund. Ja, jeg har ondt af dem. Jeg har bare startet et eller så er det den, der lige kom på mig. Og jeg har ikke tid til at skifte den. Så det er Albert Dans, der bliver spillet lige nu. Du har ikke andet end tid, mand. Fuck. Sådan, alt for skævt. Hej. Goddag. Så skal lige skiftes musik her. Den har de så kun skulle høre på i halvandet minut nu. Jamen igen, så har jeg ondt af dem. Kør. Jeg har bare startet et eller andet musik, og så er det den, der er lige kommet samtidig med. Altså, det kan jeg ikke. Altså, jeg misser slet ikke en big time bare. Det har du gjort. Den har du nogen, der kan så. Jeg elsker, at du kommer og booster mig længere op af, som jeg har også skruet. Jeg har ikke noget. Nej, det kan jeg mærke. Ej, så skulle jeg lige have holdt på den anden led, så jeg muligvis kunne få den. Og hvad er chancen for, at jeg kommer og prøver at stjæle dit mål, ikke? Og så har der lige holder i vejen. Hvad er chancen for, at jeg er ved at spolere mit eget mål? Så fucking big time, altså. Du kører. Jeg har stoppet min musik, der var faktisk sådan lidt akavet.
altså også uheldigt til dig. Nå, nej, jeg vil bare have den sgu væk. Ja, det er altså også uheldigt ham, der han skulle være der. Nå. Nu skal de køre på luksus. Ja, men de hører på Elon Musk, det er, jeg ved ikke, om det er bedre. De har lige hørt, at man kan ikke stole på en pige med en lille røv på mig, hvis det er. Men det ved jeg ikke, det er vel ikke noget nyt, du sidder og spiller sådan noget. Nej. Nej. Det passer jo, hvad han siger, man kan ikke stole på en pige med en lille røv. Jo, men er sikker på det. Det er ikke alle, man kan. Fandme heller ikke, du kører. Det er heller ikke alle en stor en, du kan stole. Hvorfor kan der ikke lade os, der kører? Jeg siger, du kører. Jeg hører ikke, du siger, at jeg kører. Nej. Ja, du kører. Ja, det er. Nå, du kører. Ja. Jeg må lige være svare i på Snap samtidig med, tror jeg. Der hvor du siger det, så jeg hører det ikke. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg laver. Jeg flyver i hvert fald sådan lidt for højt og alt muligt. Ej, for helvede, jeg troede lige, jeg kunne nå lige lave det der hjert der, så... Du er så stor, mand. Ja, nogen, der er splittet lidt. Hey. Nej, er du galt allerede ikke alligevel? Endnu. Ja, altså ikke nede i jorden, vel, men... Jeg misser big time. Altså, nu hørte de ingen dække dag. Altså, jeg bouncer den ind i dig. Nej, jeg bouncer den ind i dig. Og det er det så. En bouncer den ind i en. Bare lige svare en, der skrev, hun gik i sengen. Hun var træt. Du er begyndt at få mål igen. Ja. Eller hun sendte en video, så hun gik i seng, fordi hun var træt. Nu skal vi se, eller vi kan jo lige snakkes, eller skal vi i morgen, så skal jeg bare hjem. Når jeg engang er færdig med at hænge ud sammen med de to tøser, jeg skal hænge ud med i morgen. Men Tino, det er kun en smøg, fordi de er alt for unge. Ja, det siger du godt nok. Nu spørger jeg bare. Ja, det er ikke til at spørge du. Du kan godt huske super, hvor gammel hun var i gang. Er de yngre end hende? Var det ikke 13, hun var? Hun er blevet 14. Wow. Ja, men... Hun var 13, er vi enige om det? Ja, det er ikke bare pas. Jeg har ikke styr på det. Jeg gider hende ikke mere. Eller, det var omvendt, ikke? Men... Det ved jeg mener. Ja, men det var hendes alder. Den ene af dem i hvert fald. Jeg ved ikke med den anden. Ja. Ja, jeg står og giver smøg ud til små børn. Så, ja, og det er jo bare et tal, ikke? Nok ikke lige når du er 20. Jo. Jeg var ikke, jeg skulle ind over der. Ja, det havde hjulpet på det. Nå. Ja, jeg troede, du havde sæt den ind over. Men du er sygt dum. Altså. Du er jo dum. Jo, tak. Jeg vil til at starte med, så viser jeg, at you're big time, jo. Se, jeg har ikke lavet en Tino i den her runde endnu. Nej, du har ikke lavet den der selv i den her runde her. Nej, jeg har lavet Mathias.
Jeg eksploderer ikke folk. Det gør jeg aldrig. Ja, den kan jeg ikke nå, den der. Du skal jeg sige, at jeg aldrig eksploderer folk. Ja, sådan. Hov så. Jeg har ikke hus, så jeg kan ikke køre den der. Nu vil jeg være kommet fra siden af, men der holdt sådan lidt en eller anden spasser midt i det hele, og så bum. Det kender jeg ikke noget til. Ej, han misser jeg, fordi han har råd for væggen. Altså, den eneste helt åbne chance, vi har haft i går, den har vi misset på. Nej, den har jeg misset på. Ja tak, det er sygt, det der. Det er sygt lagt over ham. Ja, jeg synes også, det er et godt skud, jeg laver der. Ja da. Altså, bortset fra, at han lige prikker til den anden, den står helt lidt. Det havde gået egentlig bare været, altså han kunne ikke nå udenom. Nej. Hvis jeg skal jo give igen, når jeg scorer 2 mål inden for et minut. Det er the power of GG. Det er seriøst, at det kan ændre sig så fucking meget. Og især hvis man ikke gider ramme bolden, ikke? Og hvis de gad lade mig at flyve, når jeg ikke kan finde ud af det. Det er faktisk ikke sejt. Det der, det ser overhovedet ikke sejt ud, det der, Tino. Jo, det gør. Nej, det gør det bare ikke. Og det gør det bare. Nu gør det, ja. Men før gør det ikke. Så jeg er glad for, at jeg ikke har cam på, for jeg ved ikke hvorfor, men samtidig, når jeg skal sådan dreje eller andet, så det kører jeg med, altså med selve kroppen. Jeg ved ikke, er jeg den eneste, der gør det? Jeg gør det nogle gange, men det er sjældent. Ja, det er sjældent, men sådan, du ved, nogle gange. Ja, man får bare lige en helt anden følelse af spillet, når man gør det. Det er derfor, jeg gør det nogle gange. Jeg for eksempel i Forza også nogle gange, så hvis man skal dreje skarpt eller andet. Der ligger man sådan, så man næsten ikke kan se skærmen. Jeg sidder og drejer med min controller hver gang. Ja, jeg sidder med ret, så jeg sidder der, og så vipper sådan fra side til side samtidig. Ja, altså når jeg spiller Forza, så gør jeg det om, men altså i Rocket League, der spiller jeg jo med controller. Jeg spiller sådan med ret i Rocket. Ja. Sindssygt. Jeg skulle lige eksplodere, inden du scorede, gør du mig. Hvorfor var du ude henne? Jeg var nede i målet. Altså, jeg når lige at gøre sådan, så jeg kan kigge bagud, så kan jeg bare se. Jeg kommer med opad. Nå, okay, jeg skal simpelthen lige sende det der. Okay, jeg misser så bolden big time. Det gør jeg. Det gør de ikke til gengæld. Altså, jeg ved ikke, om du kan se, altså lige fløj lidt ved siden af. Bare lidt. Nå, der. De rammer ikke på den. Yes. Ja. Og hvad skal jeg altid prikkes til? Fuck det er et godt mål, det der. Jeg ved det er et godt mål for 12 år, jeg. Jeg hopper lige henover den der. Nej, jeg er jo der. Så triller jeg et over ham. Ja. Jeg hopper bare over personen, i stedet for at have bolden. Jamen, det kender jeg ikke noget, så. Jeg kender at hoppe over bolden. Det gør de der vist også. Nej, de hopper ikke. Jeg misser big time. Altså, jeg hopper under den i stedet for over bolden. Jeg misser målet til gengæld. Men det gør ham, der han misser så bolden. Det gør ham der så til gengæld ikke. Det gør jeg heller ikke helt. Nej, ikke helt. Han halv.
Så kom. Holder du stille? Ja, okay. Ham der er DKM der. Prøv at lægge mærke. Nej, okay, det var GL eller et eller andet. Så kom. Ja, han kom dog. Altså, jeg blev jo kraftedeme da sendt til Mars af ham jo. Okay. Jeg håbede lige, det kunne være et rigtig dejligt mål, det der. De er begyndt at gå efter manden, og især mig. Ja, det er fordi, du er god målmand. Og jeg troede lige, du scorede, at du måske for tidligt at flyve. Sådan der. Jeg er nede igen. Jeg troede også selv, jeg skulle, men det gør jeg ikke. Hun er legit skadet til mig, hun gik i seng, ikke? Men alligevel sidder hun og svarmer på Snap. Ja, kan du gøre det? Ej, det kommer an på, hvor smadret jeg er. Det er jo lidt lov til at sige. Hvad tid skrev hun det? Over en halv time. Nej, under. Nej, så derfor. Eller, hvornår var det? 22.17. Ja, det er ikke en halv time siden. Nej, men hun plejer ikke at svare med, når hun har skrevet, hun går i seng. Okay. Hun er ikke den der type, der holder sig vågen og skriver og venter på svar og alt det der. Nå, jamen det er jeg. Jeg ved ikke, om du har opdaget. Hvis ikke du svarer, så venter jeg lige så. Jamen, det kan du også selv, det der. Okay, jeg viser så ham der og bolden. Og der fanden fik den så meget fart på hernede af, mand. Ved jeg ikke. Samme måde som bolden var inde i målet. Hvordan får jeg ikke assist på den der? Og jeg vil du ikke skyde den ind over sommer. Jeg fyrer den legit over imod væggen, så den flyver i helvedes til. Du kører. Nå, det var godt, du så godt lige sagt noget før, inden jeg begyndte at bakke. Nej. Okay, vi begge to, vi håbede den anden ramte bolden, tror jeg. Men vi skal ikke spille det der roller, eller hvis jeg er så tit, altså. Ja. Fucking Katy Perry's basser, altså gå ikke med dig. Fucking Katy Perry fan. Okay, jeg misser big time der. Fucking Rosa. Gå ikke med dig. Om man er russer, eller hvem man er. Hvordan der kom lige så højt op der? Fordi... bror mand. Jeg var lige i gang med at voldtage en bil, okay? Var det okay, jeg tog bolden der? Ja. Meget snuski. Jeg ved ikke, om de bouncer den ind i mig, eller hvad fuck de gør. Den Ja, blev da i hvert fald stoppet på en eller anden meget mærkværdig måde. Ja, okay, de enten lægger de, eller også så er der et eller andet helt galt med den server her. Fordi at den bold der, ikke selvom den ikke rammer dem, så står på den, og så bukker sådan baglæns. Skal du holde mål? Nej. Nej, det skulle du så ikke. Den skal reddes, den der. Så blev den så... Altså halvt og halvt, ikke? Det er sådan lidt ind over målet igen, synes jeg. Okay. Så ham der, han er sgu da okay nok til at redde bolden. De er bare ikke særlig gode til at skyde på mål. Get fuck, bror, mand.
okay. Det er så træls, jeg troede, du reddede den. Så derfor gik Havde jeg jeg ikke. ramt den, så havde jeg lavet en Tino. For så havde jeg skudt den direkte i mål. Det kan da også et eller andet. Skal du disse min mål, eller hvad? Ja, når det er selvmålende, så skal jeg det. Damn. Jeg er på vej tilbage. Okay, altså jeg lægger fuldstændig lige nu, tror jeg. Jeg flyver frem og tilbage fra højre til venstre. Til Mars og til månen, og så om igen, og så. Jeg håber, man kan se den måde, jeg var slide op til sidst. Ja, det kan du ikke se, kan jeg godt mærke. Nej, jeg skulle lige se, om han ramte den, eller hvad han gjorde, men det gjorde han. Han var med til at bounce den op af ham, der er taberen der. Og så igen taber, når han hjælper mig med at lave mål. Nej, kun han laver mål, ikke? Men det er ikke rigtig sket endnu, så det er. Altså, når ikke du gider redde den, så må jeg jo hjælpe dig lidt. Hey, et pølsefest. Jeg starter ved at Der er en skubbe. eller anden spasser, der skal fyre mig til Mars. Ja, det var ikke mig. Jeg startede ikke med at fyre dig, og så bagefter en af de andre. Jo, det gjorde du. Nej. Jo. Hold op. Så, den har du. Nej, det har jeg ikke, fordi jeg holder for skævt på den. Ja, jeg har ikke noget boost. Fuck, det var ren held, den måde jeg reddede den på. Jeg tror, hvis jeg havde bakket hele vejen derned, tror jeg også godt, jeg ville kunne det. Jeg redder den. Fuck, altså. Eller det er ret fucking held, at jeg rammer den 15 gange eller sådan noget før nu af. Altså, passer det ikke meget godt med 15 gange? Jo, altså sådan cirka. Og det kunne være sjovt lige at redigere og se, hvor mange gange bolden egentlig bliver bounced der. Ja. Vi skal til at passe på, fordi de kan godt begynde at stille aggressivt nu her, når det er overtime. Eller noget. Ja, det kan jeg se, det kunne du dog godt. Aggressivt og aggressivt, så aggressivt spil siger heller ikke. Okay, du skyder ned fra mål 1 op, ikke? Ja, det jeg mener med at spille aggressivt, og det er, at de godt vil kunne finde på at springe os. Det kunne du dog godt finde på. Altså, du har flere mål end mig, bror, mand. Ja, men du får alligevel MVP, fordi du har 4 redninger og 1 assist. Ja. Men det er kun, så du ikke selv gider redde bolden, så må jeg gøre det for dig, ja. Jo, men der er jo ligesom en eller anden spade, der vælger at komme ned og gøre det, jo. Ja, fordi ellers så vinder de andre. Nej. Jo. Nej. Jo.